Oplev Afrikas storvildt fra din terrasse på Albatros Khoka Moya Camp i Kruger Nationalpark. Intet sted i verden kommer du tættere på Afrikas Big Five. Nyd stilheden, nattens lyde og bålets knitren. Her er vi kun os selv og Afrikas vilde dyr. Kombiner rejsen med nogle ekstra dage i Cape Town. Find rejsen og læs anmeldelser på albatros-travel.dk.